Hvordan ældes vi? Hvordan bliver vi sundere og mindre skrøbelige med årene? Det er nogle af de store spørgsmål, som Center for Sund Aldring har forsket i siden 2009. Centret, der er blevet til med støtte fra Nordea-fonden, udfører omfattende og tværfaglig forskning på aldringsområdet. Ambitionen er at fremme det gode liv for danskerne. Intet mindre. I vores tilfælde så angriber vi sund aldring fra forskellige vinkler, helt fra det molekylærbiologiske, hvilke gener er involveret, over til det etnologiske, hvordan ser samfundet på, hvordan vi bliver gamle og vi får en sund aldring. Og det gør os meget unikt, at vi sådan set angriber problemet helt fra molekyle til samfund. Ved at inddrage både biologi og sociale, psykologiske og samfundsmæssige sammenhænge i forskningen, forsøger Center for Sund Aldring at skabe et helhedsbillede af, hvordan vi danskere opnår en god aldring. Et område, hvor der hidtil har manglet viden, og som netop nu er yderst vigtig. Vi står over for et stort samfundsmæssigt udfordring i og med, at der kommer flere og flere ældre. Så derfor er det vigtigt, at man får skabt og genereret noget viden, som kan hjælpe os med at tackle den her store udfordring. Det vi gør, det er, at vi genererer viden, som samfundet kan bruge til råd, til vejledning, til medicin, til forebyggelse, til oplysning om, hvordan man får en sund aldring. Center for Sund Aldring består af en række forskningsenheder, der hver undersøger forskellige sider af aldring, som alle skal bidrage til en dybere forståelse af, hvordan vi ældes, og i sidste ende skal være med til at kunne vejlede danskerne. En viden, som den enkelte dansker skal kunne bruge til at påvirke sin egen aldring i en positiv retning. Det kan vi ved at forebygge for eksempel livsstilssygdomme eller andre aldersrelaterede sygdomme, så vi kan for eksempel holde vores hjerne frisk, vi kan holde vores muskler friske, vi kan sørge for at have gode sociale relationer og netværk, så vi ikke sidder og bliver kede af det og ensomme, når vi bliver gamle. Så der er mange ting, vi selv kan gøre.